Nå, det er lige meget. Så ankom vi sgu til øen, efter en par timers sejlads. Jeg tror, det er Danmark, vi ved det helt rigtigt. Det ser ud som om, der er kommet en tsunami på en eller anden måde. Så. Men helt fantastisk. Ja. Ja. Vi mangler bare lige solen. Og der står både magasineret. Det er så fint. Og Jannik og Jeppe, de er beskidt som sædvanligt. Men de er nemt ved at vaske sig. Det her, det er sgu ren hygge, det her. Ja, det troede jeg da heller ikke, man kunne. Hvorfor det? Kom så langt ind. Jo, det gør man da bare. Det gør man da bare. Du kan lige, Johnny, du kan lige dreje en runde, så tager ham den anden Johnny der også lige, mens der er video nu her. Den filmer nu. Du skal bare ikke sætte fingre på. Det ligner lort. Og Johnny der viser svej. Det er bare mig, der snakker normalt, men man plejer at se det. Nej. Sådan ser jeg ud. Tak. Og han er alene. Ja. Han søger damer. Nu er den der boykot, og den der. Nej, det skal fandme der med. Jeg kan huske, det så. Så kan de se, hvad de går glip af. Ja. Så. Tænk sig, at en Johnny, der er ledet, det er faktisk, det er ikke tit, det sker. Det hedder nærmest, ja. Det er det sgu ikke. Så. Så det er værd til. Ja, så nu kommer Nadia derop sammen med Næste gang vi ser Daniel. Johnny, så bander og svogler han der langt væk. Og så masser af mæg. Nu vil det ikke lade mig være i fred. Nej. Ja. Ja, det er sgu godt, vi har noget sjovt med det. Altså, det, jeg synes, det er rent dyller der med det der skov og det skrænter deroppe der og for unge også der. Ja, det er altså sjovt. Ja. Ja. Jamen, jeg synes jo mig, når vi går ved stranden, men vi finder en masse forskellige. Det er helt vildt, at vi kan få timer til at gå med at kigge i de sten deroppe. Jamen, vi bruger bare hjemme. Ja. Nå, vi må ned hen her. Efter hvad? Ingenting. Nej, det må du Fra siden. Nej. Det er Ja, det er det.